Godmorgen. I dag der skal vi snakke om noget, der hedder webpush. En webpush-besked, det er ikke det samme som pop-up. En webpush er de her beskeder, som man kan sende igennem browseren til sin modtager. Det er en super effektiv måde at ligesom lave en branding-kanal for ens egen webshop, og en mulighed for rent faktisk både at sende gode tilbud igennem de her webpush, men så sandelig også sende nyheder, hvis man har lavet en blog. Lad os lige prøve at kigge lidt ind i, hvordan en webpush den fungerer. Lad os straks komme i gang. Velkommen til The Morning Show. Business og marketing hacks uden filter. Din morgenfriske vært er Jakob Blæsbjerg. Hej, rigtig hjertelig velkommen tilbage til showet her. Mit navn, det er Jakob Blæsbjerg. Er du ny her på kanalen, og vil du gerne have lidt flere business og marketing hacks i fremtiden om, hvordan du vækster din webshop, så klik meget gerne på abonner hernede under. Se, det vi skal snakke om i dag, det er webpush. Webpush er ikke det samme som en pop-up. En webpush er en push-besked, man kan sende ud til de folk, som har valgt at tilmelde sig ens notifikationer. Det her med, hvordan man tilmelder sig og hvilke systemer, der er derude, det vil vi lige prøve at kigge lidt på lige om lidt. Men lad os lige prøve at kigge lidt ind i først, hvad det er, man kan bruge den her kanal til, og hvilke fordele der er i at bruge den. Jeg har rigtig gode erfaringer, hvis man har en webshop, og man ønsker at lave lidt branding, og man ønsker at vedholde kundernes interesser. Det kan man faktisk gøre meget, meget simpelt igennem de her webpush-beskeder. Det er sådan, at den ydelse, jeg viser dig her i dag, det er noget, der hedder Hey Loyalty. Hey Loyalty har lavet noget, de kalder Hey Push, men det er en webpush-besked. Det, man kan gøre med webpush-beskeder, det er, når folk har tilmeldt sig notifikationer fra ens website, det er simpelthen at sende dem nogle beskeder direkte ud på deres computer igennem de her push-beskeder. Det fungerer på den måde, at folk har tilmeldt sig, at det øjeblik, at de er online, enten på deres PC eller på en Android, jamen så kan man faktisk sende dem de her beskeder. Det svarer lidt til, at du i virkeligheden sender dem en SMS. Det, man kan gøre her, det er, at man også kan sende et lille billede med og eventuelt logge dem til enten at købe noget på sitet, eller lige logge dem ind forbi og se noget omkring en given nyhed eller en blog, man har lavet. Lad os straks kigge på, hvordan man nemt og enkelt kan sætte de her webpush-beskeder op ved brug af Hey Loyalty system. Ja, lad os prøve at kigge lidt på, hvordan man rent faktisk får lavet de her push-beskeder. Det er snublende simpelt, når man sidder og arbejder med Hey Loyalty. Det er sådan i Hey Loyalty, at det er en lille tilkøbsydelse. Det vil sige, at den følger ikke automatisk med abonnementet. Hvis det er, du godt kunne tænke dig at se om, hvordan man laver for eksempel en e-mail-kampagne, så ligger der lige et link hernede under den her video, hvordan man sætter en e-mail-kampagne op. Det er i virkeligheden ganske simpelt. Men lad os prøve at sætte en push-kampagne op her. Alle kampagner, mulighederne ligger under det, der hedder kampagnehop. Her ligger der faktisk et par gentagne Hey Push-beskeder. Alle dem, der har den her lidt grå farve, det er faktisk push-beskeder, og de grønne kuverter her er så e-mails. Nu skal vi prøve at lave en kampagne med en push-besked. Så vi trykker her på opret ny kampagne. Så kommer der over i skridt 1. I skridt 1, der kan vi så vælge forskellige kanaler. Vi skal lege med push. Vi vælger en almindelig kampagne. Man kan også tage en gentagne. Det vil lige prøve at vende om. Det vil lige prøve til sidst lige at vise, hvordan, hvad fordelen er ved at lave den slags kampagner. Jeg vil her sætte en enkelt push-besked ud der til den her medie. Der er 157 på den her. Vi kalder den her for test. Vi sender den ikke. Test med video. Sådan der. Og her kan vi så sætte et udsendelsestidspunkt, og det kan man jo sætte i kalenderen. Vi sætter den bare her til den 23. kl. 19. Sådan der. Det der i det, det er, at man kan give den en levetid. En levetid, det betyder jo, at jamen, hvor lang tid skal den her leve? Det er jo sådan, at de her kampagner, de her push-beskeder, de har en vis levetid. Det vil sige, at hvis brugeren ikke når se beskeden inden for det antal timer, man sætter hernede, eller dage, jamen så når de simpelthen ikke at se kampagnen. Nu siger vi bare, at det her det er en aftenkampagne. Den skal køre 4 timer, så den slutter kl. 24.00. Her kan man sige, at jeg ønsker ikke at lukke den her automatiske. Det vil sige, at den vil forblive åben i folks enten deres Android-telefoner eller på deres computer, indtil de trykker på luk. Lige om lidt skal jeg nok vise dig, hvad en pushbesked er, så tror jeg, det giver meget mere mening for dig. Vi trykker på videre. Her i step 2, der kan vi så sætte en pushkampagne op. Det, man gør her, det er, at man laver en titel. Det, der sker her, det er jo, at man kan se, hvordan den kommer til at se ud på de forskellige devices herovre. Det synes jeg er meget smart. Så kan vi lave en besked. Sådan der. Din rabatkode er 1234 aften. Det kan man da forholde sig til. Spar 20%, skriver vi lige herop, så vi lige får den del med. Her kan vi så vælge at sende dem over til en given webside. Det kunne jo være, at man faktisk havde en adgangskode, en rabatkode, der automatisk kunne blive trukket, når folk klikker på den her besked. Så kan man lave den type. Man kan selvfølgelig også bruge det til en Black Friday-kampagne, som her er tilfældet, eller man kan pege ind på den deciderede vare. Vi i det her eksempel smider vi bare ind på forsiden. Så er der mulighed for at sætte nogle UTM-parametre op, altså lave noget tracking af det her. Det er jo sådan set fint nok. Vi har push, vi har det på sokkerposten, og vi har kampagnenavnet. Det er fint. Hernede, der er default, er ikonet valgt. Nu vælger vi så et billede, som skal akkompagnere denne her tekst. Jeg synes bare, at vi tager et lidt tilfældigt billede her. Det handler om, det er i virkeligheden billederne her.
De skal helst være rektangulære. Jeg tror, vi har en her. Vi kan kalde den der discount rabat, tror jeg, den hedder. Sådan der. Så har vi fået... Den var ikke så god. Jeg tror lige, vi tager et andet billede. Sådan. Så har vi faktisk fået et rigtig fint billede med discount. Og det gælder sig i aften, og det er ret tydeligt, hvad der foregår her. På den måde kan man så sende sin kampagne afsted. Og det, man i virkeligheden gør herfra, det er, at man trykker på videre. Og så har vi rent faktisk sendt beskeden afsted. Vi kan bare trykke på godkend her, så ryger beskeden faktisk afsted. Her er der lige et lille overblik. Jeg håber lidt, du kan genkende de her beskeder. De ligger jo typisk, de kommer som browserbeskeder. De ser forskelligt ud, alt afhængig af, om man sidder på en Mac, eller om man sidder på Chrome, eller om man har en Mac OS. Det er også de her, de ligner kalenderbeskeder. Her har vi den så på en Android. Så på den her måde kan vi faktisk lave en pushbesked, altså en besked, vi kan sende ud til folks computer. De ser den kun, hvis de er online, og kun i det omfang, at de er der indenfor, kan man sige, det tidsrum, man har sat kampagnen til. Så på den måde her, der har vi virkelig lavet et skarpt medie til både at lave gode til og også til at lave nogle kampagner, som kan gentage sig selv. Jeg lovede lige at vise det her med at gentage kampagnen. Jeg tror, vi gør det, vi trykker på gem og afslut, så den ikke kommer til at stå som udsendt. Det, der i det her, det er, at vi faktisk har en gentagende kampagne her, hvor vi har en del tilmeldte. Hvis jeg trykker her på redigere kampagnen, jamen, så kan jeg lige vise, hvad det her gentagende kampagne det betyder. Det, som der selvfølgelig ligger i det her, der egentlig virkelig er kommet temmelig mange flere på her. Det, som der ligger i det her, der er valgt en gentagende kampagne, og hernede der har jeg så valgt at sige, at det er på månedsbasis, og den skal sende ud den første, den 11., den 25. og den 29., og det er så den mere eller mindre random valgt. Den bliver sendt afsted om formiddagen, og den har en levetid på 25 timer. Næste gang, det er sendt afsted, det er så her den 25. i 5. Nu prøver jeg lige at trykke på videre her, så man lige kan se, hvad det er, at beskeden den gælder hver gang. Jamen, den er på det her 9%. Klik, spar 9% på sokkeposten. Klik her og spar 9% på alt på shoppen. Så det er jo ret enkelt at have med at gøre, og så er der fint lille tilbudsskilt her. Og den står simpelthen bare og cykler igennem, og hvis man vælger at trykke på den her URL her, og kommer over på website her, jamen så er rabatten automatisk trukket fra i kalenderen, eller kalenderen i kurven selvfølgelig, og på den måde der har du en gentagende kampagne, som stille og roligt står og arbejder, og den genererer rent faktisk ganske udmærket med både respons og kliks og ordre i shoppen. Det er nemt og enkelt at have med at gøre, end med pushbesked, god til branding, god til at lave nogle skarpe kampagner, god til at lave kampagner, hvis de skal gælde i givet tidsrum, og dem der ikke er til rådighed online i det her tidsrum her, de kommer aldrig til at se kampagnen. Ja, velkommen tilbage til lidt mere behagelige omgivelser her. Så nu kiggede vi jo lidt ind i det her web push. Jeg synes, web push, det er værd at overveje. Det kræver selvfølgelig lige, at man husker at bruge kanalen også. Det kan jo ikke nytte noget, at folk tilmelder sig, og man ikke får sendt noget ud. Så det, jeg synes, der faktisk er lidt smart i den her funktion, man har i Hey Loyalty, det er, at man kan lave det som gentagende kampagne. Altså det her med, at man i virkeligheden kan sige, at man sidst på måneden, eksempelvis omkring den 20., 25., 23., hvad man nu synes, der kan man fast, for eksempel 20-30, sende en rabat til alle sine kunder, som har tilmeldt sig ved pushbeskeden. Det giver faktisk en rigtig fin respons. Specielt det sidste på måneden, hvor der måske er lidt svært lige at trække lidt ekstra omsætning igennem, så er det faktisk en udmærket måde at gøre det på. Det gode er jo også, at der går faktisk en måned mellem hver besked, så det er ikke sikkert, at dine kunder de faktisk kan huske det. Og hvis de kan huske det, jamen så gør det jo egentlig ikke så meget. Så er det bare en loyalitetsskabende aktivitet, som sørger for at holde lige præcis dine kunder til din webshop, så de ikke går andre steder hen, fordi de sidder og venter på den her rabatkode. Det er i virkeligheden en ganske smart feature, som jeg synes, der er værd at bide mærke i. Når nu vi siger Hey Loyalty-system hernede under, der findes der faktisk en 3-4 videoer, som netop omhandler Hey Loyalty, hvor vi kommer igennem et par af de andre funktioner, der findes i systemet. Det er i hvert fald værd at kigge ind i, hvis du overvejer at anvende Hey Loyalty til din webshop. Hvis det er, at du sidder og har nogle spørgsmål til det her webpush, og du har måske en kommentar, måske er der et andet system, som du bruger, du gerne lige vil dele med os andre, så smid det meget gerne i en kommentar hernede under videoen. Så vil jeg se, om jeg kan svare på det. Og har du et spørgsmål, så vil jeg hjertens gerne finde svaret til dig. Det er blot at kommentere hernede, så skal jeg nok se, om jeg kan få svaret så hurtigt som overhovedet muligt. Hvis det er, at du ikke allerede er abonnent på kanalen her, så vil jeg anbefale, at du lige får trykket på abonner hernede under. Det er sådan, at her på kanalen, der laver jeg mellem 3 og 5 videoer om ugen, fyldt med tips og tricks til, hvordan du kan vækste din webshop. Så tilbage er der bare at sige, at jeg glæder mig rigtig meget til at høre fra dig, hvis du har en god kommentar eller en erfaring, som du gerne vil dele, eller et spørgsmål. Og så glæder jeg mig rigtig meget til at se dig igen i fremtiden. Ha' det rigtig godt så længe. Vi snakkes ved. Hej.